Jeg hedder Kirsten. Altså, jeg synes, det var, når man har tænkt lidt situationen i, at man skulle spille, så synes jeg, at jeg tænkte, hold da op, får man det frem, men man nu gerne vil vise for de andre, og der er det helt sikkert, at det er i forhold til en skuespiller. For jeg tænkte, kan vi holde dem fast i det, vi ligesom, og det var skuespilleren også rigtig god til. Så det var i hvert fald en fordel. Jeg tror, at hvis det havde en af os medspillere, så, eller medstuderende, så tror jeg, det havde været sværere. Så der blev for meget fnis, og det var bare lidt ud i noget andet, end det jeg egentlig måske havde haft til hensigt, det skulle vises. Så jeg synes måske, altså, jeg ved ikke, om hun fik en til at slappe lidt af, altså egentlig ikke. Man havde jo ikke nogen, ikke fordi vi snakkede så meget med hende, egentlig, men jeg tænkte, hun skulle nok bringe det hjem, altså på en eller anden måde. Jeg stod ikke med ansvaret alene. Altså, selvfølgelig, hun havde en medansvar i det, så det jeg tror, det gjorde det, at jeg synes, egentlig ville jeg ikke have troet i starten, at vi kom til at slappe af på det, men jeg tror, det var en af grundene til, at det egentlig ikke blev så slemt, som jeg håbede. Eller frygtede. Jamen altså, den største udfordring, det er da lige at vende sig, eller hvad skal man sige, bringe sin historie frem og ligesom komme i gang med den, og hvad er det egentlig, den handler om, og hvad er det, vi skal lægge væk på rent undervisningsmæssigt. Det synes jeg egentlig var. Ja, det havde jeg måske ikke sådan tænkt så meget på det indenfra, men det kom jo rigtig godt frem herinde. Altså, der blev arbejdet med det, og der blev sat nogle mål op, og hvad det var, vi skulle kigge på bagefter. Men jeg tror ikke, man skal tænke på det som noget, fordi det var ligesom vi alle sammen har snakket om, at det var noget frygteligt noget, når vi skulle derinde. Det er nok sådan hisset hinanden lidt op. At det behøver man i hvert fald ikke at frygte. Altså, det var meget afslappet plan, og de gode de to undervisere til at hjælpe og støtte, og, jamen altså, og alt er tilladt og alt er okay, og der er ikke noget ting, der er ikke noget præstation i det, altså, så han kan slappe af. Afslappe stemmen.